Halløj og velkommen til, så er det simpelthen jeres yndlingsalbum lige her på din YouTube. Yes, haha. I dag der får jeg simpelthen besøg af nogle børn, som der har lavet en film. Den hedder Kidnapning. Den er mega grineren. Lad os lige se noget af den her. Så du siger, at vi skal kidnappe ham, bankdirektørens søn? Vi låner ham bare et par dage. Knægten holder en kæmpe fastelavnsfest på lørdag. Den fest, den crasher vi. Den her film, den er simpelthen premiere den 13. juli. Hvis du ikke skal den 13. juli, så hop derind og tjek den. Jeg tror, ungerne er på vej, og de faktisk er her om lidt. De siger, ja, vi kommer nu. Der er et eller andet med dem, man ikke forstår, men jeg laver fuglefløjten. Ja, man! Og kan vi lige, kan vi tage den igen? Bare lige, vi gjorde det ret dårligt. Det skal virkelig, man, at lave fuglefløjten, og så skal I min små fugle. I dag, der har jeg snotungerne med. Vi har Anders med i dag. Vi har Vinny. Nå, jeg er Vinny i samme dag, jeg vidste. Og Karl Smart. Oscar the one. Jeg fik at vide, der skulle være fire. Mange eller Bertram. Hvad er det, røvhuller? Hold da op, mand. Er det også samme røvhuller, er det dig? Ja. Hold da op. Okay. Så laver du bare YouTube. Jeg er lige klar. Snart kører du bare. Jamen, vi er jo røvhuller. Det er vi bare. Jeg har gjort alt bare ked af det nu. Jeg har røvhuller. Prøv at høre, ungerne. I er jo mine aller yndlingsvenner. Der er nogle af jer, jeg kan lide lidt bedre end andre. Ja. Ej, du er også sød. I er alle sammen søde, er det ikke det? I har lavet en YouTube-kanal. Ja. Hvor I laver en masse små YouTube-videoer. Hvor I laver lidt challenges. I laver lidt, hvor I driller hinanden. Og så er I bare mega nice. Hvem er mest nice af jer? Det er mig. Nej, det er helt klart. Kan du ikke smutte? Vi hurtigt smutte. Kan se en sags papir? Det er dig, der er røvhul. Kan vi ikke lige lave sådan en, hvor du flyver? Ja, jeg er nice. Han er mest nice. Det er Bertram, han er mest nice. Jeg har faktisk også en bror, der hedder Bertram. Han er også nice, så. Ja. Jeg tænker simpelthen, at jeg vil lære jer i dag om, hvordan man er en rigtig god YouTuber. Du skal ikke grine. Skal ikke grine af mig, mand. Du skal ikke sidde og grine. Jeg tror, du er dig. Jeg tror, du er dig, mand. Kan I så lade være med at grine, eller hvad? Jeg er faktisk ked af det her. Gutter, hvordan tror I, man bliver en rigtig YouTube-stjerne? Challenges. Slå sig selv. Nej, der er ikke noget med at slå. Altså, hvad tror du, det er, mand? Tror du, det er fængsel? Hvorfor er det egentlig, vi overhovedet sidder i fængsel, mand? Hvorfor skulle vi mødes her? Ja, det er ikke bare forbryderen. Nå, nu er i fængsel, er I her. Er I seriøse? Det er eftersøgt. Måske eftersøgt. Jamen, jeg forstår. Der kommer de om lidt og henter og sådan noget. Det er bare besøgstid. Nej, lad nu være. Hallo. Vi skal lige altid være gode venner her, fordi jeg skider ikke noget med jer, mand. Jeg er højst. Lad nu være. Ej. Det er mig, der er højst, der gider det der. Lad nu være, mand. Hallo. For at være helt stille og rolig, så skal vi faktisk gøre ligesom i monsuntiden. Og hvad årstal var det? 1963. Det var monsuntiden. Gik sidde over fyre, mand. Hallo, vi skal være stille. Hvad så var det? Nej, det er monsuntiden. Hvad laver I ved mig? Hvad er det, du laver, Oscar? For det kan vi få ham ud. Bare de to skal lige snakke med dig, mand. Hvad sker der, mand? Det er helt sindssygt, det der. Det står spøgt på ham. Jeg så godt, du brrrr. Nej, der er ikke noget brrrr. Den er det, når jeg ikke opfører ordentligt. Og nu er det os, der vinder. Kør lige skuldrene. Mm. Ja, mm. Jeg tænker simpelthen, I vil jo gerne lære, hvordan man bliver rigtig YouTube-stjerner. Du nice. Og jeg har simpelthen taget nogle channels med i dag. Hvor er de? Okay. Nice, det der. Shh, nu tager vi lige igen, og så siger jeg yeah. Jeg har simpelthen taget nogle challenges med i dag. Yeah! Ikke det der røvhullet, mand? Yeah. Arh, hvad skal jeg, mand? Det sidste gang, jeg gør den her, undskyld. Det bliver sgu da brændt derinde, mand. Undskyld. Unger, hey, vi er glade. Jeg skal ikke sige noget til jeres mor om det her, vel? Vi er sgu da bange. Nu henter jeg lige channels. Jeg kan bare lære dig. Hvad er det, I står og siger om mig, hva'? Mega nice. Kan vi rykke lidt? Vi skal lave Chubby Bunny Challenge. Man propper skumfiduser. Hvad siger du? Skal du være træs igen, eller? Man skal have skumfiduser i munden, og så ser vi, hvem der kan have flest. Men i dag, der skal vi simpelthen sige, Albert er nice. Okay. Nej. I koster meget nu her. Slap lige af, mand. Nej. Hvad sker der, mand? Nej. Hov, pas nu på hinanden. Drenge! Jeg var undskyld. Det hedder sgu da ikke Alborino. Ja, så får I gaver. Jeg har kun to. Skal der fandme også være sød, du skal. Alborino! Albert er nice. Hvad er det, du siger til mig? Og nu kører vi bare. Albert er nice. Kom nu af, venner. Jeg tror, I har fået sukkerchok. Var det ikke sindssygt? Det var det. I var så nice. At I har vundet en skumfidus.
Værsgo. Men prøv at, altså, Bertram, der er ikke flere skumfiduser. Der er en til hver. Men drengene og Vinnie har simpelthen også en YouTube-kanal, hvor de laver vilde challenge. De er ikke lige så vilde som mig. Ja. I kan tjekke deres YouTube-kanal nede i beskrivelsen. Du er sådan en lille Naja Mønster, nu er jeg. Nye kærestepar. Kæreste med Naja Mønster, nu er jeg. Ja, ja. Du kan bare gå ned i beskrivelsen og... Ja, den hedder kidnapning. Nu tænker I sikkert onkel Albert. Nej, jeg ved, hvad vi kalder mig, fætter Albert. Ja, fætter Albert. Men som sagt, jeres film, den har jo simpelthen premiere den 13. juli. Ja. Den skal I kunne se. Og ved hvad, jeg har simpelthen nyt og hygget sammen med jer. Og jeg er så ked af det over, at jeg ikke er med i jeres film. Og der er ikke nogen, der gider adoptere mig. Du er fætter Albert. Fætter Albert. Er jeg det? Du er fætter Albert. Fætter Albert. Ej, var det godt. Vi slutter af med en omgang cinnamon. Challenge. Det var så nice. Vi havde ungerne med, de hyggede sig. Tak fordi du så med. Husk at smide den her video et ordentligt like. Og så tjek den næste, vi også har lavet. Husk at op ind og tjek film i biografen. Hej! Hej. Okay.